Når jeg går på arbejde, så er jeg med til at udvikle fremtidens ingeniører. Det bedste ved mit job, det er den tætte kontakt, jeg har til vores studerende. Noget af det allervigtigste, vi kan give vores studerende, det er nysgerrighed og evnen til at stille spørgsmål. Her hos os, der har de studerende et projekt på hver eneste semester, og det er typiske samarbejde med en virksomhed, der kommer med en reel problemstilling. Jeg vil gerne være med til at forme de studerende, så de ikke kun er teknisk dygtige, men de også er i stand til at gå ud og skabe værdi, når de kommer ud på arbejdsmarkedet.